Halløj med jer. Hallo. Jeg sidder her sammen med Alexia, en kommende sangerinde, som vi måske kommer til at lytte meget mere til i fremtiden. Ikke? Mm-hmm. Super cool. Alexia, du har jo faktisk prøvet at stille op til X-Factor, ikke? Jo, ja, det har jeg. Hvordan gik det? Det var så pinligt. Jeg deltog i X-Factor i 2017. Ja. Nej, det var 16. 16, ja. Ja, 16. Og jeg fik faktisk, jeg kom videre til auditions foran dommerne, Blackman, Remy og hvad hedder hun? Ja, det er, der har været lidt forskellige, nu kan jeg ikke lige huske, om det var... Blondt hår. Meget sød, meget sød. Ja, men, okay, jeg kan heller ikke lige huske det, men ja. Ja, jeg kom op foran dem og skulle til at synge, og de startede allerede med at komplimentere mig på forhånd, hvor jeg var sådan, åh nej, det er ikke godt, så er forventningerne høje. Det var sådan, du ligner en superstar, vi glæder os til at høre fra dig, og alt sådan noget der. Og jeg var sådan, alt det pres og nervøsitet og det hele, jeg kollapsede bare. Jeg begyndte med at synge, og så stoppede jeg. Nå. No. Og så var de sådan, du må gerne fortsætte, du må også gerne synge en anden sang, hvis du ikke gider synge den. Ja. Og så var jeg sådan, okay, jeg vidste engang, hvad jeg skulle sige, og så begyndte jeg med at synge en anden sang, og så stoppede jeg igen, og så Blackman, han blev sur og gik ud, og de blev sådan helt frustreret. Jeg er så pinlig. Men det der mand, Blackman, som bliver sur, det gør han da ret ofte, gør han ikke? Så var alt ikke bare sådan helt normalt? Egentlig så var det meget normalt. Det er jo det, det er jo det. Nå, men hvorfor, altså var det fordi, du simpelthen glemte teksten, eller hvorfor havde du lyst til at holde pause med det hele? Jeg ved det ikke. Og det der frustrerer mig indtil videre, sådan, indtil i dag, sådan, de var så glade for at se mig. Men, ja. Men, så de mente altså, i hvert fald udseendemæssigt, der havde du i hvert fald... ja, den måde jeg snakkede på, sanger. De sagde faktisk, hvis du bare bringer din personlighed ind i musikken, på den måde, som du snakker, så var det godt. Mm. Men jeg var alt for nervøs, så man kunne bare høre min stemme, den rystede, og så stoppede jeg bare, og så... Så du er simpelthen alt for nervøs, det var det, der gik galt for dig? Det var det, ja. Det var det. Og nu er jeg upcoming artist, så nu kan jeg ligesom ikke være på den måde. Nej, det går jo ikke, at når du er ude og optage, så går du stå med det hele. Nej. Har du nogensinde prøvet det? Altså når du, det har du ikke, du ikke glemt teksten lige pludselig? Det har jeg faktisk ikke. Jeg føler, at der er noget andet med tv-shows. Det er som om, at... der er mere pres på, der er masser af kamera omkring, der er lys. Jeg ved, det er en anderledes oplevelse, fordi det er dommer, og de skal dømme dig, hvor at, du ved, koncerter og sådan ting, så står man for det publikum, og de er friske på feste og danse. Her så er det mere et pres, hvor at, man bliver bedømt. Men Alexia, nu har du lige været med i mit tv-talkshow, Jens Corner. Har du følt dig presset der? Nej, det er faktisk hyggeligt. Ja, det kan du bare se. Det er nemlig meget, meget bedre, ikke? Det er meget hyggeligt. Jeg sidder heller ikke så mange mennesker bag kameraerne og sådan noget. Der sidder kun Mikkel ude i kontrolrummet, der sidder og skifter. Og ham kan du ikke engang se. Ja, så det er stille og roligt. Ja, det er en god start. Det gør, du fik op, du ved, i stedet for at starte foran dommerne. Okay. Ja, det er det. Det skal være hyggeligt og naturligt, ikke? Ej, jeg tror, hvis jeg var med i år eller senere, så... Var det forhåbentlig. Men har du planer om at vende tilbage til X-Factor? Fordi de kan jo nok allerede huske dig nu. Jo. Det er jo hende, der holdt pauser. Det er jo hende, der holdt pauser med det hele. Oh my god. I må ikke sige det til nogen derude. Ej, der er ikke ret mange, der ser det. Okay. Så bare roligt. Det er kun lige et par stykker. Ej, det var sjovt. I må gerne sige det videre. Men har du planer om det? Om at vende tilbage? Mm, X-Factor. Det tror jeg ikke. Alexia en X-Factor. Yeah. Nu har du jo lidt erfaring og sådan. Det er det. Jeg kunne egentlig godt, men det er ikke lige min plan. Men det er ikke din plan? Det er ikke min plan. Det er, jeg føler, at jeg ved, hvor jeg vil hen med min musik, og for mig så er det ikke sådan, det der med tv-show og sådan, det er nej. Nej, okay. Men altså, hvis du nu bliver en rigtig kendtis på et tidspunkt, ikke? Mm-hmm. Så kan du nok ikke blive med sådan der udenom de her tv-shows. Fordi så er det mange af de der store tv-programmer, der gerne vil have dig med i et eller andet. Det ser vi jo gang på gang. Ja, yeah. Og det er fint nok med tv-shows. Det er bare mere på det tidspunkt, du ved, havde jeg aldrig prøvet det før. Jeg havde aldrig været ude for noget sådan optrædet før rigtigt. Nej. Så det var alt sammen nyt, men man udvikler sig altid også. Okay, Alexia, nu bliver jeg nødt til at spørge om dit mest pinlige øjeblik i dit liv. I mit liv? Det skal vi simpelthen have frem her på skærmen. Der er så mange af dem. Er der mange af dem? Kan du godt lige lave mange pinlige ting? Skal vi lige afsløre noget af det?
Nu skal jeg lige se. Altså, jeg synes jo, X Factor var meget pinligt. Ja. Hvis jeg lige skal tænke tilbage på andre pinlige oplevelser. Altså, jeg er gået ind i forkerte klasseværelser før. Nå. Ofte. Og været med i undervisning lige frem også. Ja. Okay. Okay, okay, jeg nåede ikke så langt. Men jeg gik sådan ind i klasselokalet, hvor der var undervisning. Jeg troede, det var mit fag. Mm. Så jeg går ind i klasselokalet, når halvvejs ind. Alle eleverne kigger på mig, og jeg var sådan, hvorfor kigger de på mig, du ved, det er min klasse. Men jeg går ind, og alle kigger, og så er det underviseren, der sådan, skal du være her? Og så er jeg sådan lidt, nå nej, og så løber jeg bare ud. Ja. Er det sådan, folk så griner, når du løber ud? Ja, der okay. Var sådan lidt. Okay, ja. Ej, men det er også lidt pinligt, det må jeg så tilstå. Er der noget andet, Alexia? Jeg kunne godt føle, at vi får et rigtig, rigtig god blok her med alle dine pinlige øjeblikke. Der er så mange, du ved, så skal jeg tage at tænke. Ja. Andre, jeg tænker. Har du nogen? Om jeg har nogen? Har du prøvet det før? Sådan, hvor du ikke at gå ind i en klasseværelse. Oh. Men jeg kan huske, at jeg var barn. Der var det en ting, jeg synes, der var meget pinligt. Mm. Det var fordi, altså det var måske i 6. klasse, eller 6. klasse, tror jeg. Så jeg cyklede i skole, og jeg havde sådan 7 kilometer i skole. Mm-hmm. Og så var der nogle gange, ikke så tit, men jeg kunne finde på at glemme min madpakke. Oh. Og min mor, hun var jo selvfølgelig så sød, også, fordi hun tænkte på sin søn, der han får ingen mad hele dagen. Mm. Og hvad gør hun så? Så tager hun cyklen og cykler de 7 kilometer med madpakken. Oh. Og så midt i timen går hun ind og banker på ind til klasseværelset, og så siger hun, jeg mangler sin madpakke, kan du lige få den? Og det synes jeg var meget pinligt. Det er sødt, men det var lidt pinligt. Det var en af de få ting, jeg synes, det var pinligt ved min mor. Selvom jeg synes, jeg ikke kunne være sådan generelt pinligt. Men lige det der, det synes jeg, det var fordi, hun forstyrrede lige en hel time. Ja, for en madpakke. Og alle de sad bare og kiggede på, at hun kom ind med madpakke, ikke også? Altså, det synes jeg var lidt pinligt. Jo, det er lidt pinligt. Ja, det er det. Men du har ikke lige fundet på noget mere her, lige inden vi slutter blokken af? Nej, okay, men du har også... Jeg vil ikke afsløre for meget. Nej. Men Alexia, hvis de skal ind og tjekke din musik ud, hvad gør de så? Så skal de på YouTube, ikke? Jo, på YouTube hedder jeg Alexia Blog. Hvis I bare søger det, så finder I mine blogs og ja, musik. Ja, du har blogs også. Ja. Så I finder blogs og musik. Ja. Og Instagram, Michaela Keller. Og Facebook, Alexia. Ja, så nu har I mulighed for at følge med derude. Og blogsen, dem er du sådan stille og roligt i gang med. Mm-hmm. 20 stykker indtil videre. Yeah, og de er jo ret spændende, for der kan man også komme ind og se, hvor du er ude og optræder sådan noget. Det kan man. Man kan se, hvor jeg optræder, man kan se min dagligdag, når jeg er ude at rejse. Fedt. Det må I simpelthen gøre. Men kan I nu have det godt derude? Ja. Hej.